Der er noget virkelig, virkelig ulækkert. Men også noget magisk. Over en pige, der prutter. Jeg kan ikke helt vide, om det er en god ting eller ej. Altså, det er selvfølgelig ligesom at sidde på toilet. Altså det der med at sidde og skide, mens man spiser. Det er en gråzone. Jeg har tænkt på det lidt i forhold til det der med, når man får en ny kæreste, så oplever man mange nye ting sammen. En ting som at skulle sove sammen første gang, det kan også være vildt akavet. Det er jo ikke en god søvn, man får. Det er jo en dårlig søvn, man får. Altså det er jo sådan noget at ligge og flikke med øjnene, sådan noget rævesøvn, man får. Og hvis man lige på et tidspunkt lige er ved at dykke ned i en lille dvale, så kommer der gang lige en lille... Lysvågen. Fuldstændig spændt anus. Og panik er man. Kom der mere? Var det engangs forestilling? Kom noget med ud? Var det ud mig? Altså, jeg ved godt, der er mange drenge herinde, der lever lykkeligt i troen om, en piger, de prøver det slet ikke. Men det kan de ikke, det er slet ikke i stand til. Altså, de er godt klar over, at der engang lige kommer en regnbue af røven, eller en dansende indhjørning, eller... Altså, de lever i troen om, at en pigerøv, det er bare sådan en airfreshener. Men der gik faktisk ret lang tid, tror jeg, før hun ligesom fik åbnet op for aromakanonen. 5 måneder, tror jeg. 5 måneder. Så spørger jeg hende på et tidspunkt, hvordan hun egentlig har kunne holde sig i 5 måneder. Altså, det er jo ret imponerende, når man tænker over det. Så kigger hun på mig og siger, det har det heller ikke. Det har ikke holdt mig. Jeg har bare pruttet om natten. Altså, så hver dag i 5 måneder, der har hun bare gået, bare kraftedet og bare trukket vejret, helt længe og sparet ind. Og så om aftenen, så hun tændt for en lille hane. I 5 måneder troede du radiatoren. Jeg troede, den var utæt.